Jeg prøver uden. Ja. Kan du høre det? Det går fint. Jeg har stemme lige herop. Jeg havde jo sådan set overhovedet ikke planlagt, at jeg skulle sige noget, men nu tænker jeg, at det vil jeg egentlig også gøre. Jeg vil faktisk godt sige, hvorfor jeg er kommet i dag. Og det er selvfølgelig primært, fordi at familien Skov er nogle af vores gode venner, og jeg vil rigtig gerne støtte op om, når nogen tager et initiativ til at rent faktisk gøre noget for det, de tror for. For det er simpelthen så nemt at bare sidde bag ved en skærm, som alle de der Facebook-krigere, og sige, men er der så rent faktisk nogen, der går ud og gør noget? Nej, det er der ofte ikke. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at man støtter op om sådan nogle initiativer. Derudover, så var der godt nok en, der sagde til mig, så siger jeg, nej, det er klart, hvis I havde lavet en demonstration, der var fordi, vi skulle smide alle kineser ud af Danmark, så var jeg nok ikke kommet. Så det er klart, at det handler også om, at jeg selvfølgelig støtter op om, om selve budskabet. Men jeg vil gå til bekendelse og sige, at jeg hører til, ligesom Hans, de folk, som siden der er ligesom kommet MobilePay og alle de her ting, der har jeg også begyndt at bruge færre og færre kontanter, og har egentlig syntes, at MobilePay var skidesmart. Hvor er det nemt og let, og ej, hvor er det besværligt, det der med kontanter i bunken og sådan noget, ikke? Og har talt vidt og bredt om det også i udlandet, om det her fantastiske system, som MobilePay er, og hvad er vi danskere bare seje og smarte, vi har sådan noget, ikke? Og jeg har faktisk slet ikke stillet spørgsmålstegn ved ret mange af de her ting, og slet ikke ved kontanter heller, før jeg i starten af året her begyndte at læse lidt omkring, hvad problematikkerne kan være ved, at vi får et kontantløst samfund, nemlig. Og jeg er slet ikke færdig med at sætte mig ind i det, jeg har rigtig mange spørgsmål, men jeg kunne godt tænke mig at faktisk lige gribe op på det, som Grev Lyne lige sagde omkring min skærm, fordi det, der egentlig også er i det for mig, det er, at jeg synes, det her med kontanter eller ej, det indgår bare også i en eller anden meget større sammenhæng af, hvad er det egentlig for et samfund, vi bevæger os hen imod, hvor der er mindre og mindre fysisk kontakt, mindre og mindre personlig kontakt. Og det startede faktisk for mig for nogle år siden, hvor jeg kom ind i Netto inden ved Nørreport, og jeg handlede ind med min kurv, og jeg kommer fra i det hen og vil gerne betale, og jeg er sådan lidt gammeldags indrettet på den måde, at jeg går altid hen, hvor der sidder en kassedame eller kassemand, for gider ikke det der automatpjat, altså ja. Noget med den personlige relation i samfundet. Og jeg kommer hen, der er ikke nogen kassedamer eller nogen kassemænd, der er sådan nogen. Og så der er heller ikke rigtig noget personale, så ser jeg en ung mand, der er i gang med at sætte op og siger, han siger, vi har kun automatkasser her i. Okay. Jeg siger, hvad siger du? Satte jeg alle mine ting på plads og gik ud, så jeg skal altså ikke handle i en butik. Det er måske sådan lidt, hvad ved jeg, gammeldags og så videre, men jeg var fuldstændig målløs og chokeret, da jeg gik ud og tænkte, er det virkelig det, vi er kommet til, at der ikke er den her personlig kontakt mere, og nu skal alting være digitaliseret, alting skal være over en skærm. Så gik der nogle år, eller måske var det nogenlunde samtidig, hvor man fandt på rejsekort. Jamen, hvad sker der så? Så sker der lige pludselig, at det bliver for det første dyrere at køre uden rejsekort, skulle betale kontanter. For det andet, så er der noget med, at nu, siden vi har haft det, så ved politikerne, folk, myndighederne, ved faktisk, hvor vi er til alle tider. Vi er allerede gang i den her overvågning. Ja. Som om det ikke er nok, så vil man også nu sørge for, at man heller ikke engang kan slippe udenom det ved at betale med kontanter et sted. Jeg ved da godt, at vi alle sammen bruger vores standkort og MobilePay og sådan noget. Men kan I ikke se det? Det er ligesom, om der er sådan et større billede af overvågning og kontrol. Jo, det kan vi også. Foregår der nogle spørgsmål at stille, og stille de spørgsmål til sig selv og til andre og til vores politikere, og tænke over, hvad er det egentlig, vi har gang i, og hvad er det for nogle potentielle risici, hvad er det der, hvor er det egentlig kan bære hen. Så jeg tænkte bare, det vil jeg lige dele, for det er faktisk min årsag til at være her i dag. Endelig med dig! Jeg vil sige til jer, at grunden til, at jeg kommer,
hører med alle de der dankort og alt på mobilpæk eller hvad det hedder alt sammen. Jeg hører til en af de få, som overhovedet ikke har nogen kort af nogen som helst art. Det er sejt! Men jeg går ind i banken og får. Jeg har prøvet en enkelt gang og bankboksen den slugte mit kort. Så jeg har besluttet, at jeg vil heller ikke stå uden for en automat i alt muslagsfærd. Jeg har simpelthen nægtet, så jeg har ingen kort til løsning. Yes, hvor er du sej! Tak, at I også skylder mig. Ja. Tak. Så viste det sig, at den unge pige var kommet til at bruge 8.000 kroner på en glad aften på sit dankort. Og de penge havde hun slet ikke, fordi hun var studerende. Og så spurgte jeg bankdamen, sig mig, at gud, det var dog forfærdeligt, sagde jeg, så jeg håber da ikke, det sker for tit. Jo, det sker flere gange om ugen, sagde hun, at unge kommer ind, fordi de kom til at bruge for mange penge. Og det kommer man jo til, når man ikke har dem i hånden. Så har man ikke det samme overblik over dem, som vi altid har haft. Ja. Godt gået. Jeg er en smule genær, så ja, jeg skal lige tage mig sammen. Så er det godt med... Ja, så kan jeg gøre sådan noget. Ja. Men det, du siger, det er rigtigt, fordi jeg har... Jeg har aldrig haft et dankort, og jeg vil gerne have retten til at lade være med at have et dankort. Fordi jeg har ingen fornemmelse for mine penge. Jeg bruger kun kontanter, men det er besværligt altid at have sine mange kontanter med. Så det vi ofte gør hos mig, det er, at så får jeg hjælp fra min mor, som lægger ud for mig, og så betaler jeg med kontanterne, når jeg kommer hjem. Og allerede der oplever jeg ofte, at jeg får brugt alt for mange penge. Jeg får brugt mange flere, end hvis jeg havde haft dem i hånden, fordi jeg ikke har nogen fornemmelse. Nu kan man få dankort helt ned til 7-årsalder. Hvilken fornemmelse har man for penge der? Når man bare går hen og sidder der, så kan du sådan, så kan du lige købe alt det slik, der er der, bortset fra, at det har du ikke penge til. Nej, det er det. Det er hørt. Man er nødt til at bevare kontanter. I hvert fald for børnene, for alle. Fordi der er masser, der er ingen fornemmelse for pengene overhovedet. Og hvad det vil sige. Ja, det er hørt. Jeg har beskæftiget mig så meget med EDB og med overvågning og har oplevet så mange datalækager, at det er simpelthen ikke et sted, man kan lægge sine elektroniske ting. Et andet problem, der er med e-boksen, det er, at når noget er blevet afleveret af myndighederne i e-boksen, så har du modtaget det. Ja. Og lige præcis den del kunne jeg simpelthen ikke forene mig med. Nej, hvis myndighederne vil sende mig et brev, så kan de sende det til min postkasse, og så kan de godt bede mig om at sige, at det ikke nok være sød at sende og give sådan en elektronisk indikation af, at du har modtaget det. Det vil jeg godt være med til, og de kunne så true med, at vi bliver ved med at sende dig det her brev ind til, at du faktisk går ind og registrerer det, eller så møder vi personligt op og afleverer det med en stævningsmand.
Jeg har heller ikke noget nem idé. Det er også for eksempel for at få e-boks. Der lukrerer sig lidt på min kone, som bruger nem idé til banken. Men nem idé, det er kun til banken, at vi har behov for. Rejsekortet, det har jeg heller ikke. Men det blev begyndt at blive svære for os at køre med bus. Så jeg anskaffede anonym rejsekort. Der får man nogle mængder rabatter, og der er jo mange ulemper ved de her anonyme rejsekort. Og selvom det er et anonymt rejsekort, så i modsætning til det der papklippekort, vi havde tidligere, så er det sådan, så et rejsekort, det har stadigvæk en unik ID. Så når vi rejser med det her rejsekort, så er det typisk altid på vores hjemmeadresse, og vi slutter altid på vores hjemmeadresse. Det kan man se på det her kort. Det kan godt være, at man ikke kan se, hvilken person det er, men man kan se, at man stadigvæk efterlader sig stadigvæk elektroniske spor på den her måde. Så derfor så er vi begyndt at køre mere i bil ind til København. Det er det vand gør. Vand flyder den vej, vand gerne skal flyde. Og når der bliver al den her overvågning, så kører vi udenom. Hjem ved os selv er der en kamera, der overvåger og aflæser sig vores nummerplade, når vi kører ud. Ja, det vil sige, at hvis jeg kører den hurtige vej ud ind mod byen, så får vi aflæst nummerpladen. Men hvis jeg lige kører en lille omvej, så bliver den ikke aflæst. Så det er så begyndt. Jeg kører udenom kameraet, når jeg ved, hvor det er. Vi får flere og flere af de her elektroniske spor, som vi afsætter alle til steder, og så også med kontanter. Så man indsamler alle de her data for rejsekort, for elektronisk betaling, for nummerpladescanninger og alt muligt, der samler sammen, så man virkelig kortlægge den enkelte borger i meget store detaljer. Og det er faktisk en af de ting, som har fået mig frem til at begynde at gå mere over til kontanter. Ja. Jeg var lidt ind på, så har jeg har været lang tid om at indse, at det her det er et alvorligt problem. Og når du står foran et andet menneske, der ligesom jeg har været lang tid om at indse det, eller ikke har indset det endnu, så vil jeg anbefale at farme lidt. Fordi at det er det er forskelligt, hvor lang tid vi mennesker er om at komme til en overbevisning om et eller andet, ja, at det er forkert. Det er rigtigt. Så derfor, så hvis vi møder nogen, som ikke er nået dertil endnu, så tal pænt til dem og tag vel imod dem, og så forklar dem, hvorfor du selv gør det, hvilken problem du har. Lad være at være vred. Sige, at jeg vil bare gerne have min frihed til at gå lige så meget til konditoren, som jeg vil, eller hvad man har lyst til at bruge sine penge på. Det er sådan nogle frihedsord, man skal bruge, når man skal snakke om den slags, og virkelig ikke skal for. Yeah, I had it.